Jeg ved ikke lige helt, hvorfor jeg har sagt ja til den her challenge. Jeg kan ikke overleve det her. Det ved jeg ikke, om det er for jer, men goddag. Hej alle sammen. Velkommen til den her YouTube-video. Som I nok, jeg håber, I godt kunne lide den her lille anderledes start, hvor jeg lige stod op. Jeg siger godmorgen, fordi jeg er nærmest lige stået op. Fordi i dag, der skal I som nok, som I har set på titlen, at vi skal prøve at spise mel eller mad med melorme i 24 timer. Og så tænker jeg sikkert, nå, Tonsen, hvis du lige har stået op, og solen skinner så meget, hvad er klokken så? For mig, så er klokken 1:30. Jeg stod op vold sent i dag, og jeg havde bare fået noget fra posten i dag allerede. Og det er altså, jeg skal spise melorme i 24 timer. Eller ikke kun melorme, men altså sådan mad. Jeg ved ikke lige helt, hvad der står på menuen i dag, hvad vi skal spise. Jeg tænker, vi kan finde på et eller andet lækkert at lave. Et eller andet, måske noget pizza, et eller andet. Som I måske har set den her, hvad hedder det nu, en GP-video, så sagde jeg jo, at jeg ikke har spist melorme før. Og rigtig mange af jer har spist melorme. Der var også rigtig mange af jer, der sagde, at jeg skulle prøve at spise melorme i 24 timer. Så det er altså det, jeg gør i dag. Så hvis I har nogle andre 24 timer challenge, så husk lige at skrive ned i kommentarfeltet. Men hvis du ikke har gjort noget, så subscribe lige. Og så selvfølgelig brug kode Tonse. Lad os lige åbne det her base her og se, hvad de har af gode sager til mig. Jeg købte dem herinde på nettet, så lad os se, om det er noget spiseligt. Og det burde det være. Det er noget spiseligt noget. Det kan jeg da nærmest garantere jer for. Skal lige sørge for, at I kan se min adresse. Jeg forstår ikke, hvorfor mange af jer har spist melorme. Det har jeg seriøst aldrig prøvet før. Jeg købte bare det her, der hedder insektprotein. Der skulle åbenbart være gode proteiner i. Ej. Der er godt nok meget. Jeg har altså købt 2 poser, fordi jeg vidste ikke, hvor meget jeg skulle bruge. Men det er måske nok lige lidt for meget, jeg har købt. Jeg tror måske, at en pose har været fint nok. Men nu har vi i hvert fald 2. Prøv at se her. Hvor fanden da. Og det er frysetørret. Okay, men jeg synes bare lige, at vi tager lige første taste test her. Nu er det jo morgenmad, så nu tager vi lige første taste test her. Og jeg tænker måske, at jeg laver en eller anden ostemad eller et eller andet og putter ovenpå. Hvordan åbner man det her? Jeg kan ikke åbne den. Ah, kom nu. Den er jo sealet mega godt. Prøv at se her. Kan I se overhovedet? Jeg kan ikke åbne den. Nu skete der noget. Nej, det ved jeg ikke. Det lugter ikke rigtig noget. Prøv at se her. Okay, skal vi prøve at tage bare sådan en mikro en. Jeg ved ikke, hvad det smager, ikke? Ristet løg. Det her, det bliver altså en lang dag. Det bliver en lang dag, det her, guys. Jeg ved godt nok ikke lige, hvad det smager af det her. Det smager lort. Jeg ved simpelthen ikke lige, hvad det smager af det her. Det smager virkelig mærkeligt. Lad os lave noget morgenmad, og så putter vi noget... det er mærkeligt i munden. Og så laver vi noget morgenmad, og putter vi noget, noget melorm på. Jeg troede, det var slemmere, men jeg synes ikke, det er... Altså, det er ikke det lækreste, dog. Mand. Så, jeg ved ikke lige helt hvorfor jeg har sagt ja til den her challenge. Så godt smager det fandme heller ikke nemlig. Men vi har det her. Jeg har lige sat mig ind til computer, fordi jeg har lige noget arbejde, jeg skal lave. Jeg skal lige sende nogle thumbnails og sådan noget. Så det skal vi også lige have gjort selvfølgelig. Men vi skal jo også spise morgenmad, fordi jeg er nærmest lige stået op. Selvom at klokken er kun 1:30, så er min dag jo faktisk kun lige startet. Men jeg var op rimelig sent til i nat, så det er lidt derfor, at jeg først er stået op nu. Jeg har også lige hentet en lille soda poppins. Så det synes jeg lige, vi popper også. Bum, og så tager vi lige. Skyller vi altså lige smagen her. Og så har vi mine... hvad fuck har jeg sagt ja til, mand? Det plejer ellers at være en lækker morgenmad, det her, men nu har jeg altså melorm, ost og rugbrød. Men lad os prøve at tage en bid. Det kan være, det smager bedre med ost og sådan noget nu, jo. Det er flamt. Det smager sand. Jeg synes, det smager sand på en eller anden måde. Jeg kan ikke overleve det her. Okay, jeg prøver at spise det her. Fy for fanden, mand. De sørgelige rester, der er tilbage. Ej, fy for fanden. Det er altså ikke ret lækkert. Jeg har helt ondt i. Altså, jeg ved ikke, om jeg kan tåle det, eller hvad fanden det er, men det er godt nok ikke ret godt. Altså,
fuck, jeg har det helt ringe, mand. Det smager virkelig, virkelig elendigt. Altså, hvor, det smager ingenting, men det, jeg ved ikke, det er virkelig svært at beskrive for jer. Men I sagde, det smagte jo ingenting. Men jeg synes ærligt, ikke? Jeg synes ærligt, at det smager sådan noget sand noget. Altså, jeg skal ikke engang smage noget af det der lidt mere igen nu. Må vente her. Jeg overvejer næsten at springe mit frokost over, fordi det der, det kan jeg simpelthen ikke klare. Jeg var fandme ved at brække mig. Jeg tror, jeg er nødt til at gå ind og lægge mig lidt eller sådan noget, fordi jeg var fandme, altså, jeg var så tæt på at brække mig, tror jeg. I kunne også lige høre, jeg lige nu, altså, da det var, jeg skulle lige prøve at tage en til, altså her. Det her, folk de spiser det som snacks, det forstår jeg slet ikke. Det smager ikke godt. Jeg har drukket virkelig meget sodavand, fordi hver gang jeg tog en bid, så var... Nej, jeg glæder mig ikke til frokost. Det kan jeg lige så godt sige. Det glæder mig ikke til. Men nu vil jeg lige arbejde et par timer. Jeg har set, der er kommet en ny Fortnite-update, så det skal vi lige have tjekket ud, og så skal vi måske lige have lavet en anden YouTube-video. Så det skal vi have gjort. Det er i dag den 30. april. Nej, marts. 30. marts. Så vi skal have lavet nogle YouTube-videoer, som jeg skal sende ud til min editors og sådan noget, og lavet nogle thumbnails. Og så tror jeg efter det, så tænker jeg, at vi skal måske have noget frokost. Det ved jeg ikke engang, om vi skal have frokost, fordi klokken er 2 for mig, og det er jo nu, folk spiser frokost, og jeg har jo lige spist morgenmad med melorm, altså. Fy for fanden, det var klamt. Ja, vi må lige se, jeg skal i hvert fald lige arbejde et par timer, og så tager vi en status derfra, hvad vi lige finder at spise det, eller det kan bare være, at vi springer frokost over, og så går direkte til noget aftensmad, fordi, det ved jeg ikke. Jeg kommer i hvert fald til at være sent oppe, fordi det plejer jeg altid at være, når jeg har sådan en mærkelig døgnrytme for tiden, så det skal vi lige have prøvet at vende på en eller anden måde, så. Det her melorm her, det ved jeg sgu ikke lige helt, altså, nu kan godt være, der lige et par stykker her, men lad os lige tage det resten her. Vi skal lige tage resten her. Det ligner jo kraftigt med, at den har lavet en lille lort. Kan man overhovedet se det? Jeg skal lige prøve at tage og samle en op her. Så kan jeg prøve at se det her sort her, som jeg snakker om i den her melorm her. Der er sådan et eller andet, det er ligesom, at det er den sorte lever eller sådan noget. For helvede, gider du lige at blive her? Det er virkelig, fordi den er så lille, at man ikke kan se det. Og vi kan prøve at gøre det på en anden måde. Kan I se det sorte lille der? Det der lille sort der. Jeg tror, det er melorms lille lort. Vi skal lige have taget resten af resterende her, så må vi lige se, om jeg dør, eller hvad jeg lige gør her. Men vi har lige de resterende her. Det lige er ekstra mær. Nej, det er ikke godt. Jeg skulle lige spytte lidt, mand. Fy for satan, det er ikke godt. Det er satan, det er den mærkeligste og underligste challenge, jeg nogensinde har sagt. Hvorfor har jeg sagt ja? I skrev, I synes, det smagte godt af alt muligt i den der børne-MGP, hvor jeg ser memes video. Nu er det bare... hvor jeg tillid, jeg vil sgu have noget frisk luft. Jeg er nødt til at sidde ude udenfor og have noget frisk luft, mand. Fy for fanden. Det her... I don't know, man. Jeg er forvirret over, at I alle sammen synes, det smagte godt. Til gengæld er det fucking lækkert hver dag. Det er mega lækker hver dag. Det er mega, mega, mega lækker hver dag, faktisk. Det er bare ikke sådan en lækker dag. Jeg tænker lige, at jeg skal have noget frisk luft, fordi det er godt nok... Jeg skal lige genovervare mit liv efter sådan valg, jeg lige laver, hvorfor jeg lavede sådan en video, som jeg gør i dag. Nå, så er der gået et par timer, jeg har arbejdet, og jeg har faktisk filmet en ny video med Jack, som faktisk kommer ud om 2 dage, så I ved faktisk, hvad jeg har spist, når I ser den her, eller den video med Jack Style om 2 dage. Men I kan se her, jeg lige filmet, jeg skulle lige se og tjekke her, om alt det fungerer, og skulle lige uploade det til min kalender her, som I kan se. Hvad for nogle videoer, og så har jeg lagt det hele op. Men jeg tænker nu, at det er tid til noget lidt frokost. Jeg ved ikke lige, det er sindssygt godt i vejret. Så jeg ved sgu ikke lige helt, om jeg magter at lave noget mad. Jeg tror måske, jeg finder en eller anden sandwich nede i Fakta eller sådan noget. Og så finder nok noget nede i Fakta, og så tager vi en lille godtepose med melorm selvfølgelig. Fordi vi skal jo huske at selvfølgelig have melorm, så jeg har lige... Vi sørger for lidt melorm, så jeg tænker, at vi går en tur, og så spiser vi det nede ved havnen eller et eller andet sted, tænker jeg. Fordi det er sindssygt godt vejr, og det må man altså, det skal man så lige nyde, når det er. Selvom man er gamer, og jeg synes det er også, at jeg trænger til en lille pause. Så jeg tænker, at lad os komme lige hurtigt over i Fakta eller Netto, og så køber vi lige et eller andet lækkert at spise til frokost. Nå, jeg har lige været nede i Netto. Jeg købte en futtevand, som jeg kalder det. Det er sådan noget O2 Active Water, og så har jeg købt sådan en kyllingewrap eller andet. Lækkert. Og så har jeg selvfølgelig min melorme her, så det er også klar til som en lille krymmel ovenpå. Jeg tænker, vi lige skal sidde her og nyde vejret herovre på en bænk her, og bare sidde og chille. Hvor lækkert vejr, men jeg har åben jakke og alt muligt. Det, altså,
Altså, det er legit. Fucking lækkert vejr. Jeg filmer lidt mongolagtigt, men det er fordi, jeg ikke lige kan se mig selv, for jeg kan flippe skærmen. Kæft, mand. Jeg synes, jeg bliver gammel, hvis jeg kan lide sådan noget. Okay, lad os tage det her chicken kylling tandoor. Jeg har tænkt lidt her, da det var, jeg gik herned. Tænker jeg, at det, som vi skal spise til aftenmad, det tænker jeg, det skal være pizza. Nu synes jeg lige så godt nu, når vi alligevel filmer en video, så gør vi det fandme. Så får vi sgu også en pæde. Så kan vi tage min klamme melorm her, men altså, det er virkelig den klammeste challenge. Så tager vi i hvert fald lige den ene først her. Sidste gang, der puttede jeg nok for meget på. Denne gang, så tager vi bare lige en lille god bid her. Kan I se det? Mm. Det er fandme godkendt. Og så skal vi lige have det her puttevand her. Det er perfekt. Det er god frokost det her. Den første er nede, og vi har stadig lidt ristet løg, som jeg kalder det nu. Det er så, jeg ved fandme ikke. Jeg skal bare skynde ned med det samme hver gang, når jeg har bidt, så jeg kan puha, godt det snart er færdigt. Jeg overvejer, at det er kun frokost. Vi har stillet aftensmad. Jeg tænker til aftensmad, der bestiller vi noget pizza. Og så må vi bruge det som dressing eller noget, jeg ved det ikke, mand. Men har kæft, det er lækkert hver dag, mand. Det er helt sindssygt. Men det her futtevand her, ikke? Det kan jeg fandme klart anbefale. Det smager voldt godt. Det er sådan noget æble- og kiwi-agtigt. Jeg godt, der var lidt tilbage, men jeg kunne ikke lige spise det hele. Og det værste er, det er jo sådan nogle proteiner jo. Altså de der melorm, der er masser af protein i, så man bliver voldmæt af det. Jeg tror også, jeg skal skide, når jeg kommer hjem faktisk. Jeg ved ikke, det er fint nok. Det der knasen der, det kan jeg ikke lide. For det smager lidt af sand eller jordagtigt. Det er altså spiseligt, så. Uha. Nå, jeg tænker, at vi tager hjem af igen, og så har vi fået lidt frisk, og vi har gået en lille tur. Jeg tror måske, jeg lige skal i hvert fald lige ligge ned i min seng og slappe lidt af. Og måske lige game lidt noget Fortnite eller et eller andet. Valorant eller andet. Finder jeg ud af, hvad jeg gerne vil game, når jeg kommer hjem. Jo, jeg var hos Emma. Jeg synes, det er helt knasket. Jeg følte sådan noget, så hvad er klokken nu? Klokken er 9, mand. What the fuck, vi skal til at bestille noget aftensmad, tænker jeg. Vi skal til at bestille noget aftensmad. Jeg føler legit, min ånde lugter af det der melorm med det her. Jeg har haft sådan en halv hovedpine, så vi siger noget lækkert her. Nå, lad os bestille noget pizza. Jeg synes godt nok, at det har været en det er lidt mærkeligt. Jeg er sådan lidt rundt på gulvet lige nu. Nu er det bare blevet pludselig mørkt. Det er voldsomt svært at forklare, hvordan det har smagt. Og den lugter endnu værre. Så jeg tænker, at vi skal ind og bestille pizza. Så nærmest det, fordi så har vi jo spist melorm for en dag. Det som jeg tænker, at jeg skal have. Hvad ringer min ur nu? Og jeg har sat alarm, jeg har sat alarm til kl. 21. Så hvis det er, så jeg stadig kan nå at bestille pizza. Det var heldigt, at jeg stod op lige der. Okay, vi skal have en pizza. Jeg skal have oksekød og pepperoni kun. Og så tomatost, det er selvfølgelig easy. Det skal vi bare bede om. Yes, sir. Okay. Det bliver lækkert med lidt aftensmag. Men jeg ser ikke frem til de der fucking stykker melorm. Min mave har set sådan halvknoret lidt. Prøv at se her. Der. I en bestilling. Så hvor lang tid tager det, at det er klar? Det tager et kvarter. Lækkert! Så jeg vil gå ned og hente pizza endnu. Jeg skal lige ned i Fakta, og så tror jeg lige måske henter. Nej, det tror jeg ikke engang. Jeg skal lige se, om jeg har noget sodavand. Nå, jeg har sgu masser af sodavand. Jeg havde lige glemt, at jeg havde købt en helt ny ramme Pepsi. Og så har vi stadigvæk de her sataner, som vi skal putte på som krømmel. Jeg vil løbe ned til pizzeriet, og så så skal I se mig spise mit sidste måltid. Der er sgu pizza. Jeg ved ikke, jeg har ikke engang. Jeg skal lige tage noget lys i køkkenet. Og jeg er ikke engang så sulten igen, dog. Jeg tror bare, jeg lige tager et slice her for the camera. Så har jeg været ude og hente min pide. Skal vi se den? Ej, det er så fucking lækkert. Og det skal jeg desværre ødelægge. Og jeg er også lidt drede her. Lige sådan en god drede. Ej, jeg kan bare lugte det her melorme her. Det kan jeg altså bare lige lugte. Klipper lige over her i midten. Det er fucking nakket. Nogle gange så, når man lige står op, så ved jeg ikke lige helt, så man ikke lige sådan helt sulten, så man skal lige vente lidt. Men mit pizzeria, vi lukker sådan kl. 9:30, så jeg var nødt til at bestille nu. Så jeg er lidt forrest til at spise noget af det, så det ikke bliver helt kold min mad. Bum, chakalaka. Det vi gør her, det er min hjemlad her, så sætter vi lige lidt drede på. Yep, og så har vi jo det her snask. Jeg skal ikke have så meget af det. Så kommer jeg til at dø, tror jeg. Sådan en god pizza bliver bare ødelagt med noget melorme. Ej, hvor det er lækkert. Næste bid her, der er ekstra melorme. Jeg er faktisk ikke så slem med pizza. Men jeg tror, fordi der er så meget kød, tomat, ost, dressing. Og fik jeg godt nok lidt ekstra med det. Det som jeg tænker, planen det er,
Planen bliver nok, at i morgen, for det er jo 24 timer challenge, så jeg er bare 200 IQ, ikke? Så jeg sover, det er bare det hele ud. Jeg skal ikke have det her til morgenmad igen. Så jeg sover til overtid i morgen. Så må jeg gå ekstra i ting, så har jeg ikke fikset min døgnrytme endnu. Det der melum skal ikke ud. Jeg har det fucking ringe. Jeg har det virkelig sådan, jeg har sådan lidt hovedpine i det, og jeg ved ikke, om jeg kan tåle insekter. Fordi der var mindre, da jeg blev stukket af en vips, så hele min krop, det sådan svulmer op. Og jeg kom på hospitalet, så jeg har faktisk, allergi over for sådan noget insekter og sådan noget. Så jeg ved ikke, om det kan være noget med det at gøre, at jeg ryster helt. Jeg ved ikke, om det er. Jeg ryster sådan helt, men det ved jeg ikke, om det er, fordi jeg ikke har fået ordentlig mad i dag, eller hvordan. Jeg tror, jeg vil spise min pizza i fred, og så vil jeg tage det stille og roligt med de der melorm der, så må jeg lige se, hvordan det går. Og så vil jeg bare slå over. Det tænker jeg er planen. Så jeg håber virkelig, I kunne lide den her lille 24-timer-challenge. Husk lige at skrive ned i kommentarfeltet, om jeg skal lave nogle andre 24-timer-challenge. Så skriv lige ned i kommentarfeltet. Jeg håber, I godt kunne lide det. Husk selvfølgelig alle sammen, og brug god tonse. Ellers har jeg gerne at sige, vi ses. I just wanna win, yeah. LA BB, who we running with, yeah. 2, 2, 3, 3, I'm on 10 again, yeah. State your name.